kommer lige igen. De kommer lige igen her. Der røg lidt af kuglen. Jeg kan også få kuglen. Der var den. Øj, så... Der var den. Ankerstein. Det synes unge du til dags har alt for lidt af. Kæft, trit og retningsdisciplin på deres schema. Det er jo efterhånden så slemt, at inden mandag middag er de så trætte, at de trænger til en fridag. Og i matematiktimen, der sidder de og snorker, som om unge nu til dags ingenting orker. Og når der skal løses ligninger og brygger, får de lyst til at flå lortet i stykker. Det er sådan set også helt i orden. Det er sådan set let at blive knotten. Jeg var sådan set på samme måde, jeg var 14. Jeg blev sådan her, cool og sådan der. Og de gaver falder i staver og drømmer om, yeah, de drømmer om, yeah. Den der daver, det de laver er mere spas, yeah, og tand og fjas, yeah. Og de ikke behøver at høre på det plør, der bare kører om det samme fra de gamle, der bare ikke kan hamle. Op, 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 op med det der ungdomsgejl. Ungdomsgejl. Træt af at høre om de gamle fejl. Måske man bare er en langsom stejl, fordi man ikke forstår det der Gangnam Style. Lektielæsning Eller Gangnam Style. Lektielæsning Eller Gangnam Style. Lektielæsning Eller Gangnam Style. Lektielæsning Eller Gangnam Style.